Fenrisulven er sluppet løs. Hvis jætterne får fat i ulven, så er det enden på verden, som vi kender den. Vi bliver nødt til at fange og lænke den ulv. Alle krigere må sættes i beredskab. Måske kan jeg være brugbar. Jeg bliver nødt til at tage sted. Jeg kommer til at savne dig. At tjene guderne, det er det, alle drømmer om. Hvad laver du her? Jeg tænkte, de kunne bruge en hånd til. De behandler os som slaver her. Jeg vil hjem. Der er en grund til, vi er her. Valhalla har aldrig stået svagere. Det endelige opgør mellem guder og jætter er på vej. En menneskepige. Fortæl mig, hvem du er og hvad du laver her. Ragnarok. En lille pige fra Midgard skal ikke komme med og diktere vores skæbne. Det gør hun jo allerede. Vi må da gøre noget. Er du ikke en gud? Tør du acceptere din skæbne? Valhalla må stå sammen. Hey Lisa, here with a bonus movie fact. Did you know that the set for the Ten Commandments was buried underground for decades? Cecil B. DeMille, director of the 1923 film, thought the movie set, including 21 Sphinx replicas, was too valuable to let other filmmakers get their hands on it. He figured it was cheaper to bury the set than to move it, and the artifacts remained underground near the California coast for 94 years before archaeologists found them in 2017. Do you like my shirt? You can get one for yourself in the link in the description.